Kan du komme frem, Patrick, så jeg kan se? Jamen, jeg sidder der i busken. Det er fordi, jeg sidder derinde i min rullestol. I busken? Ja, i min rullestol. Ja. Hvor? Så lige jeg kigger. Er det dig i Toyotaen? Jeg har bare set, du kører ind på parkeringspladsen lige overfor. Kan du ikke prøve at stikke ud? Bare lige så jeg kan se det dig igen. Ja, men altså, for helvede, jeg kan ikke se nogen sted. Jo, jamen, jeg skal bare lige se, om det er dig, så kommer jeg frem. Jamen, det er mig. Vil du ikke lige prøve at stige ud, så jeg er sikker? Stiger ud nu. Det er dig, er det ikke? Jo. Så prøv lige at dreje rundt. Jeg vil dreje rundt nu. En gang mere. Hvor er du henne? Sæt dig ned på hook. Hvad? Kan du ikke lige prøve at sætte dig ned på hook? Sidder du godt? Hvad? Sidder du godt? Ja. Så prøv lige at skrige, ja! Yeah! Yeah! Og så prøv at dreje rundt. Og så skriger jeg... Ja! Kom nu frem, Patrick. Gå 2 skridt frem.